så skal vi nemlig fra en verdensstjerne til en anden, men den ene verdensstjerne har noget med den anden at gøre. Det er man fornøjelse at byde velkommen hjem til Danmark efter et sandt triumftog i USA. Forsanger i Volbeat, Michael Poulsen. Godmorgen. Godmorgen. Og grunden til, at du jo har lidt at gøre med Mikkel Kester, det er jo fordi, I Volbeat jo har lavet Mikkels indgangssang, den han altid går ind til, når han bokser, og også skal gå ind til i morgen i O2 Arena. Hvor skal du se den her boksekamp? Jelling Festival omklædningsrum. I skal spille Jelling Festival, når Mikkel bokser? Ja, vi var inviteret over og for at skulle støtte Mikkel, men vi har så vi har massageshow i Jelling, og vi skal på 11:45, så det er sådan lidt kryptisk. Men vi har bestilt kampen, sådan, så vi kan sidde i omklædningsrummet og se den på computer. Og der er også noget med, at du har sagt til Mikkel, at den skal være færdig på et bestemt tidspunkt, ikke? Ja, altså han har fra 11:00 og så til 11:45, så han har 45 minutter. Og jeg tror også på, at han stopper front. Ellers så har vi en snigskytte i London, der gør ham færdig. Der ordner det. Det er godt. Mikkel, du er jo fordi, I som sagt lige er kommet hjem fra USA. I spillet 46 koncerter. I har endelig lavet det gennembrud, som intet dansk rockband nogensinde har gjort før. Og jeres nye album, det strøg direkte ind på 9. plads på den amerikanske legendariske Billboard-hitliste. I har skrevet historie. Det her med Billboard-hitlisten, den her 9. plads, det er der intet dansk rockband, der har gjort før. Hvordan fik I det at vide? Igen, alt form for information sker via en telefonløber derinde, hvor vi er i gang i en masse presseting. Og det var et par timer før, vi skulle på scenen et eller andet sted over i USA, hvor vi fik at vide, at vi var havnet som nummer 9 på Billboard'en. Vi nåede egentlig ikke at tænke over det før. Vi havde spillet showet og kom tilbage til omklædningsrummet. Og tænkte, hvad var det, vi fik at vide? Og så måtte vi, man lige knappe en kold bajer op, og så lige sidde og kigge på hinanden og tænke, det var satans. Det går over meget godt. Det må man sige. Det er en meget mærkelig følelse. Det er næsten ikke til at føle på. Så der går nogle dage, før man sådan lige synker det. Men vi er utroligt stolte. Det kan jeg godt forstå. Og I havde så mulighed for at synge det sammen med jeres publikum, fordi I spillede foran tusindvis af mennesker, udsolgte shows osv. Jeres egne shows i USA. Lad os lige se et klip fra et af dem, nemlig i Anaheim. Det kommer her. Altså det her med, at I lige pludselig står i USA på nogle ret store spillesteder og spiller foran tusindvis af mennesker, de kommer for kun at se jer. Volbeat hjemme fra Danmark. Altså, hvordan er den der følelse? Den er jo rigtig rar, også fordi at vi har brugt så meget tid på at turnere Europa tykt og tyndt. Og nu var det på tide at gøre noget af USA også, fordi vi havde lavet et godt stykke forarbejde ved at turnere rigtig meget derovre, inden faktisk gennembruddet kom. Og selvfølgelig var vi på noget Metallica-tur, som også hjalp en del. Men altså at se, at det der med at være hjemme, eller væk hjemmefra så lang tid, at det har båret noget frugt, det hårde arbejde. Det er rart at se, at det kan lade sig gøre. Også fordi, altså, jeg tror kun, der er et dansk heavy rock band, der har gjort det før. Så det var Merciful Fate med King Diamond. Mm-hmm. At der skal gå så mange år efter, at der er nogen andre, der gør det. Det er da tankevækkende. Og så er det så albummæssigt ikke gjort det lige så godt, som I har gjort nødvendigvis. Vi havde besøg af BT's rockanmelder Steffen Jungersen for et par uger siden. Vi lavede et portræt af jer, da I var derovre, I var gået ind på den her 9. plads. Og han sagde, at en af grundene til, at I har så stor succes i USA, at I har gjort det, som ingen andre gjorde, det er, og jeg citerer, at I har arbejdet røven ud af bukserne. Og det siger du også, det her. Altså, hvad er det, det kræver at bryde igennem i USA? Jamen altså en masse... Ja, det må være pisse dygtig. Jo, altså selvfølgelig tror vi også på, at vi har noget unikt og noget specielt, som amerikanerne ikke har hørt før. Og det er jo selvom, at mange af vores inspirationskilder kommer fra legendariske amerikanske sanger og bands. Men på en eller anden måde, så har vi ramt en lyd og en genre, som måske egentlig er amerikansk, men som de egentlig ikke selv har det over længere i radiostationen. Mange af de amerikanske bands, de lyder utroligt ens, og man kan egentlig ikke høre, at legender som Elvis Presley og Johnny Cash og Little Richard har levet over, når du hørte den amerikanske rock. Men det har taget godt tid at komme hele vejen rundt og turnere og få offers. Og, du ved, nogle af de første ture, vi tog derovre, jamen, der tjente vi ikke noget. Det var en investering. Altså, det er først nu, vi begynder at tjene penge på at turnere i USA, netop fordi, at der er blevet lavet et godt stykke forarbejde. Men hvad er det så, når man skal igennem hele det her og turnere landet tykt og tyndt og ikke tjene nogen penge osv.? Altså, hvad koster det sådan rent personligt? Fordi det må også have nogle omkostninger at lave det her kæmpe benarbejde, før man så kan stå her i dag og rent faktisk have gjort det. Nå, jamen, altså, det koster jo det, at man er væk fra familie og venner og
vi har jo også bandmedlemmer, som har børn og så videre, så det er, hvad det koster. Men det må man tage med. Altså, vi har valgt at satse alt, hvad vi har. Det er jo både uddannelse og arbejde og alt muligt. Altså, nu lever vi af at lave voldbil, og det har vi gjort i lang tid. Og vi har haft ressourcerne til at, med den økonomi, vi har indtjent i Europa, til at kunne investere i USA. Og nu kan vi altså også leve af at turnere i USA. Men heldigvis kommer I jo altså også hjem fra tid til anden. For eksempel så skal I snart spille i Forum. Det har I gjort en enkelt gang før. Lad os lige prøve at se et klip derfra. Let's get ready to rumble! Og det er også faktisk Mikkel Kesslers indgangssang, meget apropos. Altså, betyder det stadigvæk noget, det her med, at jeg tænker bare, når jeg opnår noget så stort i USA, så kommer I hjem til lille Danmark. I spiller godt nok et fuldkommen udsolgt Forum lige om lidt i hovednavn på Roskilde Festival osv. Men betyder det stadigvæk noget særligt for jer? Og hvad for noget? At spille i Danmark? Ja, selvfølgelig. Det er det helt startede. Og selvom vi har været lang tid væk i USA, så begynder man jo også at savne Danmark, altså hvor det helt startede. Fordi vi følger også med på Facebook og vores hjemmeside, at vores fans kommer hjem, og vi glæder os til, at I kommer hjem. Altså, vi har også været meget bevidste om ikke at overeksponere os selv i Danmark, fordi vi har spillet meget i Danmark. Men så selvfølgelig savner vi DK, og vi glæder os rigtig meget til at komme i gang igen herhjemme. Og det er vi også mange andre, der gør. Til juni skal jeres plade udkomme i Japan. I skal til Asien, og det bliver så spændende, hvordan det går. Det var så fremtiden. Lad os lige slutte kort med fortiden, fordi jeg har fundet et billede her fra 1991. Det er dig, en meget flot fyr ude til venstre, i dit første band, der hed Dominus. Med alt det, du ved nu og har opnået i dag, hvis nu du skulle give dig selv dengang et godt råd fra Michael til Michael, hvordan skulle det så lyde? Jamen, jeg vil ikke lave noget om, fordi man skal have nogle knups for at gå ind, og man skal også jogge nogle vejbøffer, som man siger, for at blive klogere. Så jeg vil ikke lave noget om. Jeg tror bare, jeg vil sige til ham, bliv du ved med det, du gør. Det ender godt. Og det må man sige, det gjorde på her. Michael, I kan være stolte af jer selv. Det er vi i hvert fald i Danmark. Så tillykke med succesen. Tusind tak. Og tak, fordi du kom. Og hvis du ikke kan få nok af Volbeat, så er hele bandet på besøg i aften kl. 18.25 i God Aften Danmark.